50-60 bærbare mod 30-80. Jeg laver sådan. Bevæger dig lidt. Og vi bliver lagt samtidig. Snoren. Yes. 30 video. Så her kommer og så filmer jeg. Jeg skal vente med. Hvad siger du? Ja, det kan jeg se. Kan man godt se det. Skal jeg lige se. Bare sæt den mest efter FPS'en. Ja, det er 5 minutter bedre end det. Ja, han er det. Jo, den er røv, så. Studiekommunikation i løbet af en. Det var første test. Test i 7D to die, lagt på høj grafik. Okay. Bare lidt lige skal den loade den. 10 sekunder. Så betragtning. Bare skriv på en 3. Det er derfor det er 30 sekunder til sekunder. Lagt på høj grafik. FPS'en. Sæt mest efter FPS'en. Så jeg gør lige ud. Jeg vil være sikker, jeg har ikke været her. Hvis jeg går FPS og sådan. Det kan lidt ske. Jeg kan løbe, så bare stå på en 3. Den der 3 der. Som den ikke rører en del. Og så stå på den der 3. 30 sekunder går det. Yes. 30-80 bærbart lagt på høj grafik. Og det bliver med temperatur. Og den har fuld køler lige nu blæser. Perfekt. 50-60 lagt på høj grafik. Den ligger på cirka 240 fps. Og så har vi 30-80 bærbare og beviser. Og den har FPS'en der. Og lagt på høj grafik selvfølgelig. Og det er 50-60 bærbare. Så finder vi spillet. Og den er høj FPS.